det skal være lidt svært at få det der job, fordi hvis det er svært, så er det også værd at hive efter. Jeg har ingen familie. Nej, okay. Det er derfor, jeg er på en højskole. Altså jeg vil sige, jeg vil ikke sige, at jeg er succesfuld på den måde, at folk måler succes med penge. Jeg hedder Maria Sundby, og jeg er 25 år, og jeg studerer på CBS. Ja, jeg havde en fordel for at arbejde i Netto. Det havde jeg. Jeg havde aldrig nogensinde regnet med, at jeg skulle arbejde i Netto, fordi det var nok det sidste, jeg havde lyst til at arbejde i. Især efter gymnasiet, fordi jeg havde regnet med, at jeg gerne ville have et arbejde, der gav mig lidt mere mening, og hvor jeg fik prøvet nogle nye ting af. Det var en helt ny butik, og der var masser at lave, og sindssygt søde kunder, der kom og satte pris på ens arbejde, og meget alsidigt arbejde, især da det var, jeg blev leder. Så det var slet ikke ensformigt eller noget. Jeg hedder Ahmed. Altså det er ikke en hemmelighed, jeg vil altid gerne være politibetjent, og det er stadig min drøm. Før jeg blev politibetjent, så følte jeg mig ikke succesfuld. For jeg har ikke noget med et mål. Ja, men jeg bor på en højskole, og alt er arrangeret for mig, alt er betalt for mig. Plus jeg får løn. Ja, jeg har opnået det, jeg vil. Så succes for dig er? Og have det liv, man gerne vil have. Du kan godt høre os og tænke, hvis nu der fandtes sådan en opskrift på at blive succesfuld, hvad vil den så være? Hvad er vigtigt for at få succes? Jeg synes, succes er at være glad, når man bliver ældre, eller bare i det hele taget hele tiden. Så succes, det handler ikke så meget om job og sådan noget, det handler om man er glad, altså der, hvor man er. Altså for mig der er succes også at nå det, som jeg sagde, nå det mål, altså man har drømt om i sin barndomsdrøm eller andet, som man altid har drømt om. Også at have en familie og have den, man elsker ved sin side. Og når man skal dø, så dør man med dem, man er tryg ved. Det er svært at sige, hvad der er vigtigst for mig i forhold til familieliv og erhvervsliv, fordi man skal jo sige, at det er familielivet, der er vigtigst. Og det synes jeg også, det er. Det er vigtigt, men jeg tror mere, at det er en 50-50 for mig, fordi at hvis ikke at erhvervslivet fungerer, så påvirker det også ens familieliv og omvendt. Man kan også mærke, hvis det er, at det ikke fungerer derhjemme, så kommer det heller ikke til at fungere på arbejdet. Okay. Så du kunne godt tænke dig at føre din egen virksomhed? Ja. Hvordan ville du så, hvis du skulle vælge imellem, for det kræver rigtig meget arbejde at have sin egen virksomhed, hvad ville du så vælge, hvis man skulle kunne vælge bare det ene eller det andet? Der er ikke nogen mellemting. Vil du så vælge virksomhed eller familieliv? Familieliv, helt sikkert. Hvorfor vil du vælge familieliv fra på virksomheden? Altså, det er jo min familie. Jeg ved ikke helt om, hvad jeg skulle gøre om min familie. Så hellere sådan en god kvalitetstid i hverdagen, end at man så en gang imellem tog afsted, og så havde man det måske meget fedt. Kausen? Da jeg var mindre, så ville min far arbejde i udlandet og sådan noget, og så ville han tjene rigtig mange penge på det. Og så ville jeg ikke rigtig se ham så tit, og så ville vi bare tage på sådan, om sommerferien, så ville vi tage på rigtig fede ferier i Bulgarien, og vi havde huse i Bulgarien og sådan noget. Og han gav mig gaver, men jeg synes ikke, at det var så fedt, fordi at jeg så ham ikke. Og så ville jeg hellere have, at han skulle være her, end at få diamantringen og sådan noget. Så jeg sagde til ham, at om han ikke kunne komme hjem, og så er han sådan nogenlunde hjemme nu. Så det er jeg mere glad for. Begge dele skal fungere, både erhvervslivet og familielivet. Lige nu her, vil du så succesfuld? Ja, det gør jeg. Hvorfor? Fordi jeg har alt, hvad jeg skal have. Jeg vil gerne hjælpe andre, som ikke har det så godt, eller folk, som ikke har råd til at have læge, for eksempel i andre lande. Jeg gad godt være designer. Jeg kan rigtig godt lide at synge, og det har jeg også gjort, da jeg var meget, meget lille. Det behøver ikke være svært at få jobbet for, at man kan være lykkelig, eller for at man kan være glad for det.